Hej folkens, og velkommen til endnu et afsnit af Terrarium. Ej, men det er virkelig uhyggeligt at løbe over den lava der. Så mangler vi bare at lave bajer, så kan jeg åbne min egen bajerforretning. Det er alt, hvad jeg nogensinde har drømt om. Stop det! Du kan lave en bar, du kan lave en barstol. Ready, aim, fire. Hej folkens, og velkommen til Terrarium. Terraria-missionen, som vi har været langt bagud med. Ja, for satan. Der har været en masse ting, som kom i vejen, og vi er rimelig dårlige nogle gange. Ja. Så nu er vi tilbage. Længe ventet. Der på mirakuløs vis, og i mellemtiden har Terraria fået en masse opdatering og alt muligt. Så. Vi aner ikke, hvad der er kommet i, så det kommer bare som surprise. Der er for eksempel kommet... Hørte du det der? Hvad? Ja, der ender. Så der kommer sådan lidt ender og små ting og begynder. Ej, der er en and derovre. Kom her, and. Den er så fucking dårlig, så kaster man den, og så daler den bare. Bare, det er, go! Det er ekspertens ninja-stjerne, der. Jeg bare, jeg kan noget! Nå. Lort. Hvad laver du? Boom. Og vi kan faktisk ikke huske, hvordan man sådan... Sådan, hvad vi havde. Nej, vi... Hvad vi var i gang med. Vi er sådan lidt lost, så jeg ved ikke... Hvad er vores mission? Altså, vi skal jo vel prøve at få fat i ting, så vi kan overleve. Ja. Rent faktisk ordentligt. Men jeg er ikke helt sikker på, hvordan vi gør det. Noobs. Det er faktisk lidt nede, det her. Men jeg tænker... Mining, måske? Vi skal vel... Det, eller så bare... For jeg kan huske, vi gik helt til højre. Det kan jeg huske. Og det var over ham, der skeletonen ting der var. Ja, han voldtog os. Nåede vi nogensinde helt til venstre? Nej, det har vi faktisk aldrig nået. Er du sikker på det? Fordi jeg kan se, at jeg har gået rimelig langt den vej. Jeg tror ikke, vi nåede hele... Eller jo, jeg ved ikke, om du gjorde det faktisk. Jeg tror faktisk, måske jeg gjorde. Jeg har ideen, du faktisk gjorde det der, hvor at... På det tidspunkt der, hvor du bare skred på mig. Bare sådan, YOLO, fuck you. Jamen, jeg mener nemlig, at du gik den ene vej, jeg gik den anden vej. Sådan... Der var et tidspunkt, jeg stod og lavede et eller andet andet, og der var du, det var, jeg tror det var mens vi livestreamede en episode engang. Ja. Jeg tror det var under der, der tror jeg faktisk du gik den vej, ja. Jamen jeg mener, at jeg kom til verdens ende. Hey! Fuck. Okay, what to do? What to do? Vi ved der er kommet mounts, og det kunne være fedt nok at få sådan en. Men hvordan vi får det, det ved vi ikke. Ingen idé, altså. Men det er noget med, at man skal finde nogle bestemte ting, og de bestemte ting, de giver nogle bestemte ting. Altså et mount. Er du gået den vej, da? Jamen, jeg tog bare den der stige op af dig, så prøver jeg lige. Nå, du er deroppe? Ah! Jeg vidste slet ikke, man kunne zoome ud på kortet. Kan du godt se mig på kortet? Ja, jeg kan zoome ud, så kan jeg se dig. Hvor fanden er jeg på kortet? Kig. Kan du se mig så? Du går i hvert fald rundt deroppe. Altså jeg ved lige ned under Molino. Der er den der Sky Island, der vi fandt. Ja. Først, der vi var i det der helvede der. Der var godt med ting og sådan noget, men hold op. Det vi blev også bare bollet der. Skal vi ikke gå derned? Jo, men det tror jeg faktisk. Hvad fanden var det nu? Det eneste var der ikke også noget med, at man kan enchante ting og sådan noget. Og jeg har virkelig ingen idé om, hvordan det var, det fungerede. Om man skulle lave en eller anden enchanting table, eller... Det ved jeg faktisk ikke. Er der ikke et eller andet, kan guiden ikke fortælle os sådan nogen... Hold, vi kan lade en fishing pole. Nu. Det er rigtigt, jeg har hørt, man nemlig kunne fiske. Ja, man kan fiske. Men jeg ved ikke, mad? Nå ja, altså, det er selvfølgelig til at få liv. Man kan også lave et bugnet. Eller man kan købe et bugnet nu også. Til at få insekter væk. Ja? What? Men du køber et bug... Det er jo ikke lige for, om vi er insekter. Jo, der jeg fandt en der var en firefly om natten. Og dem kan vi sikkert bruge til lys, måske. That song. Er det ikke Owl City? Jo. Jeg var fandme op at køre, mand, dengang. Ja, det var fandme god. Ja, det var fint. You would not believe your eyes. If you got eyes in your eyes. Nej, det er... Det er McDonald's-slime, der. Åh, satan. McDonald's slime. Den ene halvdel af McDonald's, den er ligesom rød. Det der guld der, det mener jeg faktisk, vi altid har gået forbi. Det er lidt synd.
Så er det derfor, jeg skal mine det som altid. Ja. Fordi nu som man er en ven til, og Robin, han er bare ham nuben, der laver alt arbejdet. Den stillhed. Den er altid det, dejlig. Det her, det er mit I'm gonna kill you. I'm gonna kill you, silence. Okay. Ja, nu er vi fucking, epic. Hvad sker det for musikken? Du. Der kommer en orm. Den lyd, den kan jeg huske. Hvor er den henne? Hvor er du henne? Red team. Jeg er red team. Den kommer. Åh, der er den. Er den oppe ved dig, eller hvad? Ja. Vi pisser mig af det her. Look, a giant worm. And it's not my D. What? Look, a giant worm. It's not my dick. Okay. And it's not... Den slime, den kamuflerer sig mega godt, synes jeg. Det er sådan noget med, at man kan ride på en slime nu. Og så hopper den fucking højt. Jeg tror sådan, enten så vil jeg have Rudolf, eller så vil jeg have... Eller ikke Rudolf. Enten et rensdyr, eller en bi. Hey, hvad er det der? Den her statue, hvad er det for noget? Ah! Nej, for meget! Du har E. Åh. Jeg kæft, hvor det er langt, som vi har spillet. Den her episode bliver højt sandsynligt, hvor vi sådan finder tilbage til vores rette form igen. Lad os sige sådan. Hey, den er der sådan noget... Der er piratfisk her. Men der har vist altid været piratfisk i spillet her, har det ikke? Jo, det har der altid været. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er derinde. Der går lidt aliens over. Ikke aliens, der går nogen. Aliens. Aliens. Der er en chest. Har vi prøvet den? Ja, vi har sgu så. Hvad fanden har vi ikke taget? Så skal vi længere nedad. Jeg kan ikke huske, der var de der sataner, som nakkede os nede på hævet. Jeg kan ikke huske, de skød i hvert fald. Firebats eller sådan noget. Det var i hvert fald pænt irriterende. Du har ikke engang ret armor. Du har ikke så meget armor igen. Det er sgu da klart, når du bruger alt vores materiale på at lave det. Nå! Ja! Så det var min skyld? Ja. Det svarer du ikke rigtig med. Nedgør. Du fisker efter komplimenter der. Og når folk de fisker efter komplimenter, så skal man bare give dem ret. Skat, så er jeg fed ud den her kjole. Ja. Kan du ikke se det? Og sådan er det. Ser jeg fed ud den her kjole? Nej. Kun lidt. Kun lidt, måske. Altså, bare giv den ærlige mening hver gang, fordi så... What? Så fisker de aldrig efter komplimenter igen. Hvor er det set den baggrund der er her? Der er bare masser af ting. Kan man tage det? Jeg mener, vi skal bruge sådan en hammer. Nope. Doesn't work. Doesn't work o'clock. Work o'clock. Ja. Shit. Jeg er fandme til bogen. Jeg gider ikke det. Digga. Fuck, kæmpe slime! Beat it! Du ved godt, hvor meget liv du lige har mistet. Ikke en skid. mistet mig. jeg tror, det her sted, det er fra introen til et afsnit. Og ja, vi kører med intro de to næste afsnit, bare for sjov. Ja, det er sådan en mærkelig en. Vi ved ikke hvorfor, vi tænkte bare, at det kunne sgu være sjovt nok lige køre med i to afsnit, og ikke mere end det. Så det sådan en lam intro kommer kun i to afsnit, fordi den er pænt dårligt lavet. Det skulle ligesom min, du skulle ligesom min der hardcore intro, jeg lavede som en joke engang. What the fuck, den lød som en zombie, den døde. Jeg lavede på tidspunkt også sådan en lam intro, sådan en, hvor det bare var sådan noget extreme music, der bare lige startede op, og så bare... Var det ikke på den ligger på min Facebook. Nej! Hvad skete der? Hvordan faldt vi i det? Jeg aner det ikke. Men jeg brænder i hvert fald lige nu. Ja, det gør jeg også. Eller smelter man. Kan laven ikke lige drøbe af? Slagt det. Owned. Ruffel meget owned. Jamen det værste, vi blev skubbet ind i det. Det var sådan... shit! Ja, det var klogt. Ja, værd. Det er ikke min skyld. På nogen måder. Jeg vil lige have det her silver. Yes way, no way. Nå, det er sgu silver. Lort. Du ved vejen ned. Så folkens, velkommen til Terraria-missionen. Vi er nu i gang. Og det var første død.
Jeg tænkte lige starten, du ikke havde optaget endnu. Jo, men det var sådan, nu er man i Terraria-missionen, for nu dør vi. Ja. Altså, nu er vi tilbage på vores gamle form. Vi har aldrig været gode til Terraria, vi er faktisk bare, vi dør bare hele tiden. Og så føler vi os gode. Velkommen til amatørmissionen. Det burde den hedde. Men Nej. Vi kører til Terraria-missionen. Lort. Det er farligt dernede. Det lød bare klamt det der. Ja, jeg sad bare og ventede på, at du ville sige det. Det er sgu da klart, at jeg kommenterer på sådan noget der. Nej! Ah! De der fucking cave bats der, de skubber en ned. Og sådan er det. Jeg fik en chain knife. Jeg mener ikke, der er særlig meget damage på dem. Elven melee damage. Det der med lava der, det er bare ikke mig. Ah, det er sådan en, som du har. En hvad? Chain knife. Fik lige en cave bat. Jeg tror ikke, jeg bruger den med. Hold da kæft. Så er det med noget cave. Hvad, ja, frostsvær er langt bedre. Jeg har ikke nogen chain knife mere. Jeg har en zombie arm. Don't touch me. Jeg fik nemlig et bedre svær. Jeg har også det der frost svær der, der laver de der frost. Ja, det har du. Det er nice. Ja, det er det. Okay. Hvor langt ned er du lige? Hernede? Ja, det. Okay, der er lige en ice slime, så var vi nede i lava og suicidede. Fandme flot. Kun idiot, der suicidede i lava. Hvad gør man så? Hvad gør rigtig proer så? De suicidede, jamen, de er bare at kigge på sig selv i spejlet. Tror jeg. That evilness. Så. Boom! Boom. Okay. Der går faktisk et sted, hvor vi ikke har været før. Skal du skide? Nej, lort! Det der med, altså jeg ved godt, hvis du skal skide, så skal du altså gøre det, fordi man kan se, at du mister liv på grund af det. What? Ja. Det er ikke godt at holde det inde. Jeg vil dø, og så sidder du og gør grin med, at jeg skal på toilet. NEJ! Lorte slime, det er fandme også bare træls! Oh my god, det værste er, jeg laver noget, og jeg bliver aldrig optaget, når jeg faktisk er epic og miner en masse og sådan noget. Kom her, jeg skulle begynde at optage også. Det kunne godt være. For satan. De burde lave den der mod der, som man ligesom kunne... Ja, ligesom den på Minecraft, den er mega awesome. Ja. Det er den. Ja, det er den. Walking in the sun. Hvad har du oplevet, mens vi ikke har snakket i så fucking mange måneder? Hvad har du oplevet? Har du ikke oplevet noget mega sygt? Nope. Ikke rigtigt, faktisk. What is this? Hvorfor skal det absolut op ad lava, der falder... nej! What? Jeg faldt ned i lavaen, og jeg tog skade. Og sådan er det. Hvad jeg lavet af? Lave. Hvad jeg lave... Åh, det er en pin! Lort! Oh. Hun er mad, bro! She's gonna fuck you up! Hun er deroppe, jeg mener det. Hvorfor er hun der? Det er den der naked girl der, jeg kan huske hende. Ja, hende der vi var sådan noget, hey, kan vi redde dig? Dræb hun os bare. Vi nakkede hende én gang, og hun gav ingenting. Ved hun er bare sådan en troll-ting, du prøvede ind i. Ja, for fanden. Hun skader bare tons of damage med sin bare næver. Hun er bare tons of damage med sin bare næver. Jamen, det er sgu rigtigt. Dealing tons of damage. Jeg tror snart, vi kan lave det guldarmor mere, by the way, for jeg har allerede fået fat i en masse. Og sådan får man en slime til suicide. Who's some guy til suicide?
Bare fortæl slime, at den er grim. Du er grim. No! Nej! Hvad fuck er det? Fejl! Jeg er meget tæt for dig lige nu. Kom til mig. Kom til mig. Og så... Okay. Fucking fire imp, man. Hvis du kunne sangen der, ikke også, så har du sagt noget. Okay. Er du nede ved det der hell noget der nu? Ja. Yeah. Jeg er på et andet sted, end du er. Hvorfor er du sådan? Jeg har brug for dig her. Der er sådan en firebat efter mig lige nu. Jeg kommer gående her. Hjælp! Jeg er i gang med at lægge lidt oven på lamin. Jeg dør! Kan vi ikke gøre et eller andet, så vi kan få de her... Jamen, jeg dør! Så hjælp mig da, mand! Jeg er i gang med at gå over lava. Jamen, jeg dør igen! Hvorfor gør du det? Nej! Nej, det er fandme også bare træls! Oh my god. Jeg går ikke herned igen det her afsnit. Jeg går ikke. Jeg går ikke der. Hvorfor har vi sådan et bøsserum i det hus her? Bøsserum? Nå ja, det er der. det var der, fordi det hende der er derinde. Hun skal da have lidt pige. Det er så kawaii. Ja. Det værste der omkring hvor du gik, der var du begyndt at gå ned til noget, hvor baggrunden skiftede til noget andet. Ja. Men du kommer ikke at redde mig. Nu men det kunne jeg jo ikke gøre et helt andet sted. Jeg er 23 fødder væk fra dig. 2300 fødder. Og det tordner. Det var altså ikke meningen, at jeg sådan ved det rum der. Det var bare lige min aggressivitet, som lige skulle gå ud over et eller andet. Ej. Jeg kommer for sidste gang ned til dig nu. Og så kommer fanden med at komme og hjælpe mig. Du kan bare lade være med at gå den forkerte vej, kan du? Du kan bare komme og redde mig. Du kan bare gå den rigtige vej. Velkommen til mig. Velkommen til Terraria Missionen. Nu må du fandme nok sige. Terraria Missionen nødskal. Vi sucks. Vi sucks, det så skændes over, hvem du skulle have været. Og sådan er det. Vi er professionelle Terraria. Jeg har ikke tid på, hvor lang tid vi optog. Og jeg har ikke engang kigget, hvornår vi startede. Jeg har, men... Okay. Så må du bare sige til. Åh, så kan I høre, folkens, vi gider ikke optage helt vildt lang tid for jer, fordi vi hader jer. Yeah. Ja, det hader jeg bare. Jeg hader bare det der med, der er nogle gange, når jeg optager Fiddy Beast og sådan noget, så kan man nogle gange høre min mobil sådan vibrere, fordi jeg har sat timer på. Og så lyder det, og så sidder man bare og tænker, kæft, man folk kommer bare, så tænker man bare og sætter det på, bare fordi man ikke gider. Jamen, det er jo ikke noget med det at gøre. Det handler bare om, så det, Robin, han har en helvedes masse, han skal optage, og jeg har en helvedes masse, jeg skal optage. Og derfor der strukturerer vi tiden, så vi ligesom optager mest muligt, så det er mest effektivt. Lad os sige det sådan. Det var pænt sagt, var det ikke? Ja. Det er sådan, vi gør det. Så, men I ved i det mindste nu, at vi er i gang med at lave afsnit til Terraria-missionen. Og det har været længe ventet. Fucking fire imp! Ed en diller. Det lyder altså ikke særlig rart. Bare sådan at ed en diller. What? Den teleporterer! Ja, de er ikke sjove, vel? Det der med, sådan en voodoo-dæmon! Det der med at falde ned i lava og bare gå videre, som om ingenting var sket bagefter. Der er sådan dæmoner! Det var flot at vente på mig, hva'? Det sted der, det kan vi så godt bare droppe og gå ned i. Det der, de er jo sindssyge. Det er din skyld. Den voldtog mig bare. Ja. Ja, fanden, ja. Jeg chopper bare det her. Chubby bunny. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Chubby bunny. Chubby fappy. No. Fuck. You deed, sucker. You deed. Der er ikke engang noget spændende, sådan lige her. Nej, der er bare ingenting dernede. Jeg tror måske, man skal lade være med at gå længere ned, og jeg går mere til kanterne for at finde ting. Ej, for helvede. For her? Vi har bare ikke været nogen steder. Oh, jeg kan faktisk tjekke, om vi har været til hele til den ene side. Vi har været helt ude i kanten, ja. Og jeg har også været helt nede på bunden af havet, kan jeg se. Men der er en masse Sky Islands, vi ikke har fundet endnu, jo. Mhm.
Hvis vi i hvert fald har fundet et eller andet sted, hvor vi kan finde et eller andet nice. Yes. Og vi er tilbage. I kender fejlen. I kender fejlen. Jeg har en ekstra skærm, og den kommer man til at klikke på. Det er lidt noget lort. Men vi kører videre. Jeg ved egentlig, hvad der sker, hvis jeg trykker på min skærm ved siden af jer, okay? Jeg skal nok lade være. Er det en fucking guldfisk, der går derude? Ja. Den er da bare glad. Den er regn. Du er så retarderet. Ups. Hvad skulle det til for? Du dræbte den. Jeg dræbte den. Okay, ved du hvad, jeg har faktisk en idé. Hvis vi skal finde flere der Skylands, ikke? Så kan vi jo nemt se på kortet, hvis vi zoomer lidt ud, hvor vi har hoppet ned, og hvor vi ikke har hoppet ned. Så du siger, at vi bare skal blive med at hoppe ned? Ja, og så bare redde os selv i aller sidste øjeblik. Jeg kan godt gøre det, jeg har den der... Jamen, du kan også bare bruge hook på jorden, jo. Ja, jamen vi kunne tænke os, at vi bare prøver at hoppe ned, indtil at det hele er... Indtil vi kan se hele området. Så basically, hvis du går til den ene side, så går jeg til den anden side. Ja, hvis nu er det for eksempel lige her. Og så bare hopper ned. Og bare snakke YOLO. YOLO? Ja, hvis vi hopper ned lige her, bare YOLO-style, og så bare... Shit! Jeg er under angreb! Mayday! Mayday! Woohoo! Mayday! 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 Nå, der er så ikke noget her. You bir! Den del var der ikke noget spændende. What the fuck? Jeg er under angreb! Af hvad? En fugl. A bird. It's a horby. Det er ikke en fugl, det er en hobby. Det er en hobby, det er en hobby. Hop hop. Kæft, det ville være nice, hvis der var en Sky Island lige over vores hus. Ja, det ser ikke ud, så der er det. Nej. For helvede, de lorte fugle der! Pip pip! Nu kan ikke komme op. Nu kan jeg ikke komme op! Hjælp mig! Der kommer mange, der kommer rigtig mange. Og jeg kan ikke skyde eller noget. Oh. Jeg kæmper for mit liv. Nå. Måske vi skulle lave et sæt guldarmor. Ja, tak. Der er masser af bars. Hvorfor fortæller du mig ikke sådan noget? Fordi jeg har minet det hele tiden. Du flabe. Fucking harbis, mand. Smut med. Interesting. Hvor fanden har du lagt det? De ligger i den der chest nedenunder. Der ligger alle vores bars. Jeg tager alle vores ting nu, og så flytter jeg. Præcis. Nej, du gør ikke. Nej, du gør ikke. Hvilken skal man stå udenfor for at kunne lave gear? Do you know? Jeg tror det er... Det må være den der dims der. Ja, hvilken dims? Den der... en anvil. Hvorfor står den helt over ved døren? Hvorfor kan man egentlig ikke få XP i det her? Stop! Hold da. Hvorfor man ikke kan få XP? Ja. Okay, så... Kan vi lukke det hul, jeg lavede? Det virker lidt mærkeligt, der. Jeg kan både have helmet og equipment på. Det vil sige, double up på helmet. Ud af mit hus! Fucking flyvefisk! Okay. Nå, her er der heller ikke nogen Sky Island. Ingen Sky Island. I'm on my way. Jeg har næsten kigget det hele igennem, hele den der bro nu, og hele vejen ned. Så jeg har hoppet to steder nu, og der er ikke noget på kortet. Kunne være, man skal prøve at hoppe her? Der har jeg prøvet. Her hvor jeg er? Ja, lige et step længere, så burde du finde det sidste sted, vi ikke har været endnu. Er det her hvor jeg er? Ja, der har jeg ikke hoppet endnu. I will jump. Skal det ikke lade til højre? Der er ikke en skid. Du skal hoppe længere til højre. Der har jeg hoppet før. På min skærm har du ikke hoppet der. Åh, okay. Nå, så vi deler ikke. Aha, okay. Vi deler ikke view.
Det er derfor, så giver det mening. Det er fordi, med mig kunne jeg godt se det, men så giver det jo mening, at... Se. Undrer mig også lidt, der er hul i jorden lige der. Altså, der jeg havde hoppet. Så det der er faktisk bare et hop for sjov. 100%. Bungee jump! Men de der skylines der, de skulle sådan set gerne give os en kæmpe mulighed for sådan improve. Derfor er det vigtigt, at vi finder dem. Okay, der er i hvert fald ikke flere skylines der. Jeg har hoppet hele vejen ned til den skyline, vi faldt. Udover den skyline, vi faldt før. Ja. Du skal nok gå den anden vej eller sådan noget, for at finde flere. On the way. Og vi begynder at placere. En dør, man. Den er ikke givet åbent. Som typisk. Jeg synes, det regner meget i det spil her. Ja, synes jeg. Den er lortefugl. Lortefugl, ja, den skider. Den er ikke så sej, hva'? Tænker jeg nok. Jeg springer lige med. Hvorfor fuck bor de også deroppe, mand? Det er da et kedeligt sted at bo. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er helt heroppe. Her har vi ikke været endnu, men jeg tror godt, det er dengang. Shit! Vi er under angreb. Hop for helvede, hop! Au! Au! What happens? Ah, shit, son! Der er sgu heller ikke noget her. Nå, ja, der er heller ikke noget der. Det ser ud til, vi skal længere hen, så. Den der sky der, den var nice. Ja, du var lige double jump. Jeg tænker... Ja, fuck it. Du har glemt at lukke døren. Det er lige meget. Det er lige meget. Hvorfor kan man ikke gribe... Oh! Hvorfor kan man ikke gribe fat? Jeg tog en del HP fra dig, det der. Ja, den 231, det er fucking meget. Fuck it. Oh god, jeg tænker, vi tager et hop hver mere, og så tænker jeg, så det afsnit, det vil være godt. Ja, faktisk. Hey, hvorfor går du hurtigere end mig? The fuck? Fordi jeg sejrer end dig. Du har en ballon. Det skal ikke skide med min ballon, hva'? Det er sådan dejligt. Ultimative build, det her. Sådan dejligt forskellige farver. Ej, ej! Det er fandme heldigt, du kan have det der. Hvis det var mig, det der, så kunne jeg bare hænge derunder, og bare sidde og kigge. Ja, det kunne jeg også gøre. Sådan her. Nej! En grappling hook nåede kun lige at komme tilbage. Fordi den laggede med at komme tilbage på grund af, at der var så lang vej. Så jeg sidder bare der. Nej, kom nu grappling hook. Kom til mig, grappling hook. Kom til mig, kom til mig. Kom nu, please! Hvor mange gange er jeg død i det afsnit 4 eller sådan noget? Ja. Hvor mange gange døde jeg det her afsnit? En del. 4 i hvert fald. Nej, jeg tror jeg er 5. Nej, ikke 5. Du døde også. Nej, der er en 4. gang, du var nede i... du var nede i det der sted der. Der døde du jo ikke. Der crashede du i stedet for. Det kan vel også kalde sig dø. Måske. Okay, her er der altså heller ikke noget. Du skal endnu længere. Tænk så, inden jeg er corrupted, så det er lidt noget. Og ender nok med... Fucking... Kom væk herfra! Så prøver jeg at gå lidt længere. Shit. Damn, son. Glem som. Nej. For jeg tror faktisk, vi tog medium map, dengang vi lavede det her. Hvis jeg tager large... My god! Ja. Det er en medium map der. Ja. Okay, lad os se. Så prøver jeg at gå lidt længere, end du har gået. En god idea. Fuck, jeg vil lige have faldet. Falder du ned fra himlen? Skal en del længere hen, det du er nu. Telefon.
Var det fordi, der er gået i 30, eller hvad? Ja. Hey, kan det betyde, at det er en, der ikke kommer til at regne på os, fordi der er blok over os? Det tror jeg faktisk. Sejt. Det ser sådan ud. Bare hop der. Whee! Der var ikke noget. Nope. Der er en gang, der går ned her. I det her corrupted område. De der skide fugle der, ikke? Er de der harvis? Fem nogle bitches. Ja. Ligner også de kvinder. Og det er fandme også, der er træls! Jeg tror, det er et passende tidspunkt, at slutte det afsnit på. Har du ikke har du lavet guldarmbrug? Jeg har du fuld guldarmbrug på? Nej, jeg er ikke ved med. Det skal du gøre, så får du bonus. Ja, men ikke med guld. Har du brugt det hele? Det er altså rimelig meget der, det her armbrug. Oh snap. Ja. Ja, vi har 5 guld bare tilbage. Nå. Ja, det er lidt med lort. Så har jeg engang minet nok. Så måske du ikke lave så meget, som du selv tror dig. Jo, de regner stadig ikke hernede. Det giver ikke mine. Jo. Men jeg ikke tror ikke, vi skal tage det af sådan der. Jo, jo, det tror jeg. Der er et eller andet hjerte, det man ser. Yes. Åh, jeg kan ikke mine det her sten her. Jamen, hvad er det? Ja, herovre. Jeg er over i corrupted området. Jeg gik ned. Jeg røg af red team. Hvor er jeg? Okay. Der er en masse hjerter herovre, der bare hænger på væggen. Sådan rundt på det hele. Der er sådan nogle hjerter, der sådan ligger og banker. Jeg har ingen idé. Det er også sådan corrupted område, men man kan så ikke mine. Jeg kan så ikke mine noget, for jeg kan ikke mine blokkene. Ja, fordi vi kan gå nok pickaxe så. Ja, gold egg, godt nok til det. Jeg ved så bare ikke, hvad den næste, hvad den bedre blok. Kører, vi skal lave noget research, inden vi starter næste afsnit. Ja, måske lige at finde ud af, hvad det forskellige, hvad det kræver, for jeg har idéen, at der er nogle gode ting herovre, men vi kan ikke rigtig få fat i det. Okay, jeg troller bare den her. Og så tror jeg, vi er til at sige farvel. Ja, det tror jeg også. Det var, Rom, han skal lige se det her. Jeg troller den faktisk lidt lige. The fuck? Hvad fanden skulle det hjælpe? Nej! Jeg skulle have ventet noget mere. Sådan der. Så vil jeg tusind tak, hvis du var med i det her afsnit. Det var vi er tilbage. Ja. Efter så lang tid. Tilbage ish. Vi skulle ikke tilbage med samme evner, som vi havde før. Nej. Eller hvad havde vi overhovedet evner før? Ja, det er sgu egentlig. Godt spørgsmål. Hvad fanden er det? Det er face monsters. Jamen det var deres lyd, men man skulle ikke hørt før. De har ansigter. Det er meget mærkeligt, det her. Men vi vil bare sige tusind tak, fordi I er med. Det var rigtig fedt. Hej.